Velkommen til. I dag skal vi prøve Mythic Bomb Only Challenge. I sæson 3 er der kommet 5 nye Mythic Bomb, og ikke nok med det, er der faktisk 2 hemmelige Mythics, ikke særlig mange kender til, jeg også kommer til at vise jer. Husk at smide i hele videoen, for det her det bliver rimelig vildt. Er du ny på kanalen, så glem ikke at abonnere, så du kan glemme af fremtidige videoer. Hvis du skal have noget i item shop, vil jeg sætte enormt meget stor pris på, hvis du bruger med kode Golden Jay, så mange tak for det. Wow, der var lige en kæmpe eksplosion for fingrene i det her sindssygt fede Golden Jay merch på goldenjay.dk. Og det første Mythic, vi skal have fat i, det er altså en af de hemmelige. Men altså herovre ved Classic Horse, man kan få det. Og det herovre, der går også rundt, som før han gik rundt over ved Jadavis derovre. Og hvis man så Italien ser ham, så kan man altså få hans autoshot godt i Mythic. Men der er altså 2 andre med, så jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at gå. Der har været et eller andre steder. Okay, det er super. Så tager vi testen der, Boogie Bomb. Du kan egentlig få også til at danse. Du står lidt i vejen. Så skal vi have nogle flere våben. Det tror jeg ikke, vi har nok skud. Der er Big Shield. Og lad os prøve en gang. Så går vi herover. Så siger vi challenge. Så får vi altså shotgunnen. Så kan altså bare spørge støs nu. Han har rigtig meget liv. Vi får dem så dans. Det kan man faktisk. Okay, nice. Og så. Han person meget sæt på. Det er ikke så godt. Ja. Fik der. Nice. Så har vi shotgunnen. Og min næste skal lige have poppet, fordi vi mistede ret meget liv. Og så er Big Shieldet. Sådan der, så er vi næsten fuld liv. Og der kommer også en. Og den der skal vi faktisk droppe nu, fordi må vi altså kun bruge Mythic Bomben. Men det der kan vi også lige få poppet. Altså lige ovenover. Lad os prøve at se en gang. Jeg har også en Boogie Bomb. Skal bare lige finde ud, hvor han går henne. Og slå taget her. Hvor står der? Det siger du danser. Yep, det gør du også. Det var første kæld med den her Mythic her. Den gik altså rimelig god, så det bliver altså spændende at se, men vi skal altså rundt og have flere Mythics. Vi har altså 7 Mythics i alt, hvilket er sådan ret mange. Der er både den der Mythic Assault Rifle, så har vi en Mythic Handcannon, man kan få fra øen af. Og så er der Boom Bolt. Den er altså også rimelig god. Den skal vi så meget fat i. Og så er der faktisk også Cerberus Gatekeeper, man stadig kan få ved Grimgate. Det er det, som vi fik Oscar ser. Så kan man gøre det samme over ved Grimgate. Og så har vi Combat Shotgun, den kan man også få en Mythic. Og så er den 7. ting, det er de der Nitro Fist handsker. Dem skal vi også så fat i. Der er sådan flere forskellige ting, men jeg tænker bare at tage en bil, og så bare komme afsted. Så ind i bilen her, så vil jeg ud og finde flere fight, og finde flere Mythics. Fordi hvis jeg åbner kortet nu, så er vi altså helt herop, og vi skulle meget gerne komme hernede til. Altså hen de andre Mythics, de er. Lad os prøve at køre den der vej, og prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvilken af de 7 Mythics, der er dit yndlings. Det kunne være meget fedt at se. Det kan være det Hand Cannon, det kan være det Boom Bolt, Nitro Fist. Skriv i kommentarfeltet. Der har været en fight i gang derovre. Det ser spændende ud. Og så er der en fight i gang derovre. Der er sådan ret mange fights. Det er game Nitro. Og der er nogle spiller her. Det ser altså ret tomt ud, men jeg kan se, at vi er på vej hen til en medalje. Det bliver en spændende fejl. Det skulle være op ved Nitro Dome heroppe. Så vi går ud her. Hvor hen er der så en? Det ser ud til det. Er den her vej her? What? Så falder jeg ned. Den ser jeg kunne bygge med den. Ja, åbenbart ikke. Nu er medaljen helt derovre. Så tager vi bilen her, så er det bare afsted. Men lad os prøve at køre den her vej her, så tager medaljen, der jeg lige er kommet ind. Fordi dem, der har medaljerne, de burde altså også have Mythic Bomben. Hvor har vi kun en autoshotgun til at få spillerne ud med? Altså ikke så meget med den. Den er faktisk rimelig god. Føles det som i hvert fald. Måske bussen her. Yep. Kom så. Ej, du skal ikke gå ud. Lad være med det. Du går ind i bilen. Så er vi 2 herinde. Jeg skyder herfra. Så gå ud. Nope. Okay. Og hænge her en Boogie Bomb, så der er noget som helst. Det kunne altså have været det fedeste her lige nu. Jeg skadede bilen. Jeg tror heller ikke, jeg kan. Okay, det er altså lidt et problem. Der er en, der kører der. Jeg går altså ud igen. Så kan de der 2 hygge sig. Så det bliver nok ikke lige den medalje, vi får fat i. Mindre vi har Boogie Bombs. Og der har vi jo et Medkit. Det kan vi godt bruge, efter vi falder ned over ved Nitro Drone. Og bunker den der også jo med manden. Med Mythic Bomb kan man altså ikke sætte våbenmods på. Og der skal vi heller ikke hen. Så lad os snuppe bilen her, så bare jeg kører afsted. Den eneste grund til, at vi måske kunne kigge op, det er for at få flere skud og sådan noget. Så det kunne faktisk være en meget god idé. Og det kan jo også være, at der er en anden, der er deroppe nu. Så lad os prøve at se engang, vi skal ud her. Der er miniskud, og shotgunskud. Så det bare ned. Er der nogen? Er der ikke? Og hvad kunne vi have fået? Vi kunne have fået en Boom Bolt. Det kunne sådan set være meget fed. Og der er heller ikke noget. Jo, der er guld. Det må vi ikke glemme. Og den her test her. Der er en Gatekeeper. Med Grunmack på. Det lyder altså heller ikke helt skidt. Og igen. Vi kan ikke sætte våbenbots på. Så er det jo faktisk bare det. Så er det op igen. Ind i bilen. Og så er dem, der kører videre. Så er der en herovre, der har 2 medaljer. Og så er der en, der har 1 medalje. Så kunne fight de 2. Det skal altså jeg prøver at gå efter. Vi skal også holde øje, hvornår øen kommer. Jeg tror, det er ham, der er der i bilen. Der har 2 medaljer. Kom så her. Jeg vil altså gerne fight dig. Nej, så tager du en anden bil. Lad da være. Så folk, de er ikke meget for fight. Det er synd at sige. Wow. Kører de af her. Og hvad med derovre? Der er en fight i gang. Den kan vi da third party. Yeah. Ind i billedet. Det falder ikke helt ned. Jeg ved, hvad vi gør. Vi går ned under her. Yeah. Sådan i boksen. Yep. Hej. Okay, den her autoshotgun her. Den er sindssygt god. Nu kommer den anden medalje også. Altså det der. Jeg har desværre stadig ikke nogen. Jeg Boogie Bombs. En er godt blevet skudt fra. Yeet.
Men vi skal altså lige en lille tur væk. Og lige få på nogle minis. Brændt. En, der er rimelig god. Så dør de der Nitro Fist handsker, og det var dem, jeg mythic. Og hvis den hernede ved Grim Gate, og så får den der mythic gatekeeper. Så er der ikke ud til en eneste, der gør det, så det bliver så spændende at se, om jeg kan få fat i den. Den er på SMG'en her. Der er rigtig mange lander her. Der har vi en til SMG. Shotgun. Og en til, men vi har en blå en. Og der har vi Nitro Fist, den kan vi godt tage med. Den er skudt bagfra. Yeet. Vi får stoppet der shield, der er brug for. Nice. Og lad os prøve at tale sammen nu. Så går vi sådan der. Og så lige løber en lille smule væk, fordi så tror de andre, de kommer efter mig. Så begynder jeg at skyde lidt på dem. Wow. Du kommer der bare tæt på. Jeg skal bare spørge sløs nu. Au. Rammer altså rimelig godt. Løber herover. Yep. Spray. Kom så. Au. Jeg skal altså ikke dø til ham. Please. Det var tæt på galt. Men nu har vi altså en smithic shotgun. Jamen lidt. Sådan der. Og så tager vi lige de her handsker her. Bare siger. Yeet. Jeg skal altså lige have poppet en medkæld. De har ramt altså alligevel sådan. Ja, lidt bedre end jeg husker. Og der er faktisk også boogie bombs der. Det er perfekt der. Lige for at poppe de her to big shields. Så har vi boogie bombs med. Den der kan vi ikke bruge mere. Og handskerne her, den må jeg godt bruge, så længe jeg ikke gør damage med dem. Jeg skal altså passe meget på, at jeg ikke kommer. Jeg får tæt på at bruge dem. Lad os prøve at tage tilbage igen, så vi kan finde nogle fight. Der er skudt den her vej her. Der er blevet bygget lidt. Oh, skud. Oh, der var bare lige et skud i hovedet. Så var du færdig. Yeet. Der ligger meget loot herovre. Minis kan vi godt bruge. Jeg synes også, at der er flere skud. Altså mange, der har været døde her. Jeg kan også bare et vækstil der. For at tage herop til. Yeet. Så en til gang. Vi går ind lige der. Din er en rigtig spiller. Du danser nu. Lige derinde. Au. Den er en, der skyder nu. Så tæt på. Der kommer en til spiller nu. Yeet. Vi tager lige en lille tur herover. Der kommer en nu. Ramt. 52. Nej. Yeet. Vi tager lige tilbage igen. Men til det her build her. Ja, I to ikke lige fejl. Så får vi lige poppet noget shield. Og rykker lidt tættere på. Ja, de går i gang nu. Please. Det virkede. Du danser igen. Det er så meget godt. Nice. Altså, det er den forkerte væg, du valgte at gå ud af. Kom du altså ikke så langt fra alle de her våben her. Vi kan ikke tage nogen af dem, selvom jeg kunne virkelig godt bruge sådan en assault rifle. Lad SMG til bare at jeg spray med. Kun have gengivet, det er altså ikke det nemmeste. Så lige tager medkit med. Så skal vi prøve at finde nogle flere mythics, fordi det har vi virkelig brug for. Men faktisk er den medalje tæt på. Desværre har vi ikke flere boogie bombs, du ellers sindssygt griner at bruge de før. Men lad os prøve at løbe op her og kigge en gang. Yeet. Det ser ud til, at medaljen tager væk. Må du godt lade være med. Hvad er det en fight gang her? Der er et big shield. Hvad har vi så herovre? Der er mere guld, flere mats, minis. Medaljen kører bare videre igen. Men der er faktisk en medalje derude, der ikke er blevet taget. Okay, der skal vi så meget ud ind i bilen her. Så er det bare sted, fordi der kan vi altså få flere mythics ud. Og der er boogie bombs. Jeg tror, vi dropper vores big shields. Så er det bare afsted. Og nu kommer stormen. Der skal vi bare ud. Heldigvis har vi altså stadig to medkits. Og medaljen ligger stadig derude. Så det er rigtig godt. Vi får den der på. Hvad er det her? Bulletproof tires. Så kan vi altså ikke blive. Jeg er skudt med vores dæk. Så hvis den skulle være en, der prøver at skyde vores dæk, så er det altså ikke muligt. Og så er det altså lige herinde, vores medalje ligger. Og de andre mythics. Jeg tror, det er det, vi kan se dernede. Så vi går ud her. Hvad har vi så? Der har vi dem der, som altså godt gør damage nu. Det er mythic handsker. Så har vi faktisk også en combat shotgun. Jeg tror, at vi tager den i stedet for gatekeeper. Selvom gatekeeper, den var også ved at spille med. Så flowbear, den tager vi også med. Og medalje, den skal vi altså ikke glemme. Nu er vi uendelig nitro, hvilket er noget af det bedste at have. Og så skal vi da næsten lige hen til garagen herovre. Bare lige låse op for bilen. Eller, nej, det tror jeg ikke, vi gør. Jeg nåede ikke at gøre det. Fordi hvis vi ikke bruger bilen, så er den anden, der får fat i den. Altså ikke så godt. Der er boogie bombs. Kan vi lige få et til medkit? Nej, så prøver vi et medkit, så skal vi så bare afsted igen. Sådan der. I nitro. Yeet. Så skal vi ellers bare i solen igen. Det går altså noget hurtigere, når vi har nitro. Så kører bilerne. Ja, det er hurtigere. Vi kan også boost helt vildt. Så faktisk lige være værd der. Det gik hurtigere end forventet. Med nitro, der lader vi også hurtigere. Når vi kun har et våben, som er combat shotgun, så er det meget rart at kunne lade ekstra hurtigt. Lad os se, om vi kan få fat i flere mythic våben. Fordi handsker er combat. Altså lidt spændende. Men lige sådan en eagle eller den der assault rifle. Det kunne jeg virkelig godt bruge. Vi snup den der. Nice. Og hvor er der så nogen henne? Jeg ser det ret tomt ud. Det kan være en af de der medaljer, der de kører rundt i en bil. Og vi har jo været fire boogie bombs. Så det kan altså blive jo ret sjovt. Og måske medaljen sidder i busken der. Dans. Er det dig? Det tror jeg, det er. Du står stille. Jeg ved ikke, du lavede med den. Så tager vi den der. Der har du gerne, når vi fik på dem. Ren. Ja, du danser. Hvad så går du i bussen? Hvad, vil du køre væk, eller hvad? Nej. Jeg ved ikke lige, hvad din plan er med den. Altså, vi har stadig boogie bombs. Jeg kan bare ikke forstå, hvorfor du ikke havde nogen mythic våben heroppe. Vi får taget den der mini der. Lad være med det der. Vi får poppet noget flowberry. Sådan der. Yeet. Yeet. Og en til gang. Sådan der.
Ja, du skal ind i bussen igen. Lad være med det. Men jeg bruger altså en til Pokéball nu. Jeg kan. Jeg ramte ikke. Det snakker vi ikke om. Kom nu her. Altså, hvad er det der for noget? Bare kør væk. Men der er faktisk også en medalje herover, så jeg tror, at jeg prøver at fight dig i stedet for. Du har nogle Mifix. Den person med medaljen døde der. Ja, lige derop. Og vi kan bare sprinte uendelig tid. Det er så fedt. Og ham godt. Vi kan bare løbe herind. Yep. Og det er vildt med en Nitro. Man kan bare løbe ind i boksen. Du har faktisk også den der Combat Assault Rifle. Den skal vi virkelig også have fra Pokéball. Jeg tror, at den sidder og droppe den. Men venter, vi tager det med i stedet for... Jeg ved ikke, Medkit måske. Jo, det gør vi. Så vi har altså en Pokéball. Okay, nice kill. Så har vi altså tre Mythic Våben. Kunne da være, vi lige skulle gå ned i bunkeren herover og se, om vi kan få nogle flere Pokéballs. Det er så sjovt spil med. Jeg skal bare være klar, fordi det kan være, der sidder en hernede og jeg bare gemmer sig. Det kan der nogle gange godt gøre. Lad os bare kigge en gang. Bare løb ned. Det ser meget tomt ud. Så tror jeg, vi skal bare lige poppe væk shield. Bare lige få de fem shield. Sådan der, det var hurtigt. Så er det bare op igen. Det føles så fedt bare at løbe rundt sådan her. Bare hoppe hele tiden. Det er altså fordi, vi har uendelig Nitro, vi kan det. Og ikke nok med det, så er vi også uendelig armor. Så har vi også den medalje, der giver os shield over tid. Så vi har alle tre medaljer, hvilket gør os ekstra svært at tage ud. Og der er fight helt derovre, kan jeg se. Så, yeet. Vi skal bare afsted. Den er deltaget derovre. Lad os prøve at slå dem ned i stedet for. Wow. Der er en, der ikke er tilfreds. Yeet. Jeg tror, så der er to spillere. Der er en ovenover mig, så der er en oppe på banken et sted. Er det en NPC? Jep, det er det. Troligt, det var en spiller. Men du skal altså lige ud. Sådan der. En, der er meget glad for Boom Bowl. En fra siden af. Er der noget spændende hernede? Jeg tror ikke, der er. Nope. Vi skal bare op igen. Storm kommer ned på, der kun er fem andre tilbage. Åh, jeet. Der er en Pokéball. Grib. Kom, ja. Ja, det gjorde jeg. Hvad så? Kan vi sådan der? Den her Mythic her, den laser bare totalt. Har den der Mythic. Okay, sindssygt nok. Yeet. Om Boobold. One port. Nice, det var endnu et kill. Der står helt dernede. Yeet. Du har altså næste zone. Så prøver vi jo så højt op, som jeg overhovedet kan. Og så lige en til gang. Så kigger vi ned. Skyd. Han får 77. Kom så. Er vi sådan her? Igen, det der Nitro der. Man kan bare løbe ind i. Jeg bokser på folk. Det er så fedt. Du kan altså ikke steppe væk. Yeet. Og så en til gang. Lige hernede. Yep. Det var endnu en kill. Der er altså kun to tilbage. Der er en, der går meget mok lige overfor. Opa. Jeg skal nok komme hen til dig. Jeg skal bare lige få heal op en gang. Vi har jo medaljen. Det havde jeg lige glemt. Lad os bare få poppet det her shield her. Sådan der. Der kommer også en storm nu. Yeet. Vi skal bare afsted. Der er en derovre. Jeg har ham ikke. Bare få skudt ned. Hvis man kan. Det ser ikke ud til, at den gør så meget sådan damage på structures. Og der er stadig en anden person et eller andet sted. Hvilket er lidt nøjeren, fordi jeg ved ikke, hvor den ene person er. Yeet. Vi ser lige tilbage. Så vi altså sætter på næste zone. Og lige her. Så. Og se en, der kører rundt om bagved. Så begge to lige altså lige her. Den er altså ikke særlig fed at være mod den her. Slet ikke, når jeg har uendelig armo. 4. Ikke særlig meget damage, men jeg ved ingenting. Der kommer en anden en. Yeet! Vi tager det ind i zonen, så vi kan alt for sætte på de der to. Den ene tror altså helt vejen deroppe. Hvis de kunne fight, det kunne være så fedt. Jeg tror faktisk, begge tror deroppe. Det var lige et mini skybase. Og vi kan. Hvor er der en, der danser? Ja, de er lige der. De har gang i en sindssyg fight. Jeg står bare på afstand og skyder med den der Boom Bolt. Jeg kan lide det. Jeg fik killet. Sindssygt. Nej. Danser. Danser igen. Og igen. Skal ikke løse det. Yeet. Og så. Fald ned. Ja. Det lykkedes at vinde. Jeg var så tæt på at dø, fordi hun bare havde de her Pokéball, som bare kunne tyre på mig. De er altså vanvittigt gode, men de kunne dog ikke slå min Mythic-våben. Og hvis du kunne lide videoen, så skulle give det et kæmpe stort like. Ellers bare sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.